ja! Derudover så begynder vi også at fodre med nogle lidt federe fisk. I morgen så går vi på kammerhjem, så vi så får det, var der lidt mere fedt på. Så man kan altså sørge for, at sølåen at får en ordentlig tyk. Det er så gulerødder. Ja, Hvem har noget bedre med? Ej, hvem er det, der står bag ved mig? Er det en giraf? Ja. Er det en giraf? Giraffer, som kan finde mad. Skal du se noget rigtig skørt? Er du klar? Vi tager her i hånden, og så tager du lidt ned. Så se, hvor lang tunge den har. Er det ikke vildt? Ja. Lige sidste gang. Kom. Du begynder at blive sur af ham. Handgaffen, nu er han noget at spise. Skal vi skal give ham lidt. Er det ikke vildt? Hvor lang tror I sådan en tunge er? Det ved jeg ikke. Halv meter, der 50 cm. Er det ikke vildt? Er du klar? Har du lyst? Ja. Skal du gøre ligesom dyrpasseren så? Gør sådan med dine hænder. Kan du samle dine hænder sådan her? Prøv at gøre det. Ja, gør sådan her. Sådan. 2 hænder, Silla. Kom, skat. Ja, så er det. Det er godt. Så giver du op til giraffen. Det var flot. Kan I komme med den til dig? Hvor er du dygtig. En stor tunge. Var det lidt vildt? Hvad? Var det lidt vildt? Skal vi prøve igen? Ja, så gør vi det. Hvor der? Der kommer. Så kigger du over på mig. Er det okay? Det er godt, det er vant til et kamera. Ja. De slikker på det. Det gør det. Nå, ikke det er den måde, de undersøger verden på. Ja. Skal vi prøve? Ja, det er godt. High five. Sådan, mand. Sejt. Siger du det? Silla? Silla, se far. Silla, har du været inde og fået giraffer? Var det sjovt? Hej. Ligger du godt der? Det er dejligt. Hvad skal jeg? Og hvad laver Elstober? Han står der og kigger. Og Lukas? Det er en for syv hængebord, hvis man falder. Hvad vil jeg Silla? Jeg vil gerne få lege på broen. Derfor lader jeg gå over. Ja, denne. Vent. Nu kommer far til dig. Den er fejl, den her. Kom.
Kom her til far. Det var godt. Mutti. Ja. Der kommer Elias og Nora. Og Elias mor. Nu har jeg spærret dig inde. Nej, det lyder da helt vildt dejligt. Jeg spærrer mor inde. Lyt dig, Lukas. Du er min tur. Ikke. Må jeg prøve at tage et billede af naberne bagved? Prøv at stå der. Er det bare meget tydeligt, eller hvad? Det stiller mig. Jeg fik det ikke. Det var noget, der var væk. Prøv at stille dig over igen. Ej, jeg var inde og se billeder af Josef Brandt i går. Så bliver det så frække. Hvis han havde mange ørering sidste gang, så det er det, han ser ud. Ej, prøv at se helt Jamen, han lægger inde på Facebook. Ja, nej, den er ikke flækket, det er bare, de har en... Jamen, prøv at se den med en blink helt ud. Og i næse. Der var Tilla. Skal du prøve den? Ej, Silla. Ej. Lille. Hvordan tror du lige, man går ind og fodrer den der? Nu falder han ned. Hallo? Nu går han ikke ned. Hvor blev han af, Silla? Lige over og kig. Far løfter derovre. Kom. Og se, hvad han spiser. Det er også ligesom dig, Silla. Du spiser bare kylling. Han spiser gulerødder. Han spiser. Går han igen. Ej, det er en pige, ikke også? Far, kan vi ikke gå ud? Den gør jo ikke noget. Den gør bare en syn dårligere, far. Der er ikke glas i eller noget. Det er ikke irriterende.
Nogle af dem, de ligner fængselsfang. Hvad er grunden til det? Den der kæmpe en, den vil jeg have billeder af. Så tror du ikke den der ude i midten, det er ikke fjæsen over dem her? Små venner, kan I sige appelsin? Sige appelsin og smil. Hvad er det, der siger sådan derinde? Det er også det, at når nu de får de der kuldetræk, så de begynder at ynge, så vil de ikke ynge det. Silla her. Nej, vi kan lov ham. Unge. Far, tror du det der, det er ude i den fri natur? Det der? Eller hvor tror du det der er henne, far? Hvor tror du det der, det er henne? Du skal ikke kravle op i toppen, ikke? Ikke kravle op der, Silla. Kravle videre. Kan du komme herhen og tage min mobil?